Op med venstre fod, og så er det bare hele vejen over med samme. Jan, hvad er din favoritdestination, hvis du skal rejse på 2 hjul? Jamen, det er helt klart vestkysten af USA. Californien, Nevada, Arizona, Utah. Det er der alle de spændende steder, de ligger. Hvad kan man lave på sådan en ferie? Jamen, køre rundt på motorcykel og nyde det og suge oplevelser til dig. Kig på Grand Canyon, kig på Yosemite, kig ud over Stillehavet, køre en tur Highway 1. Fantastisk. Har du nogle gode tips til folk, som gerne vil ud på sådan en rejse? Altså, jeg mener jo, det er vigtigt, at man tager på en guidetur første gang, fordi der er mange spændende steder, man ikke får set, hvis man kører selv. Men også for ligesom at lære at køre det rigtige sted, køre den rigtige vej rundt. Og den rigtige vej, det er den her vej rundt, eller fra øst til vest. Fra Las Vegas igennem Death Valley, som jo er en af jordens varmeste steder. Når vi kører igennem om efteråret, så er der mellem 40 og 50 grader, så det er relativt varmt. Op til Yosemite, som er i min verden USA's flotteste nationalpark. Hen over Chugabjergene til San Francisco, hen over Golden Gate. Og så noget, der er endnu vigtigere, når man kører på Highway 1, så kører nordfra og ned sydpå, så kører du på vandsiden. Så kan man se Stillehavet, man kan lugte Stillehavet, man kan se hvalerne, man kan se pelikanerne, man kan se det hele. Det giver en helt anden oplevelse.